Stå den der. Og så er det nu til dags, der vil folk gerne snakke, som om de har noget at sige. Men det kommer ind i hovedet, når vi bevæger deres læb, og de har jo ikke noget at ligge til, ja. Men det står på Marasso, og bestiller dobbelt espresso. Så bliver det her min arco. Få vi så ned med mit studio, yeah. Når jeg er færdig med mit live show, og jeg går 100 kalorier, så er det godt, at vi er klubis. Det kunne være så griner, hvis min mor kom ind. Det kunne være så griner, hvis min mor kom ind. Jeg over hele 5 øren. Folk blev mundlam, da jeg kom ind ad døren. Men kan de ikke score chicks, så vil der der nogle tricks. Jeg giver så meget. Jeg giver så meget af mig selv for tiden. Og han den er fløjet væk for længe siden. Så sidder jeg i de nye ride. En anden er siden med os. Nogle gange tænker jeg, kan det stadig komme op i gear? Er det Monday værd? Men så hører jeg, hvad folket siger. Nej, lad dem synge, lad dem synge, så er det, ja, feed, Nick og Jess, lad dem synge. Og så bare stå og dans, Kom tilbage igen, kom tilbage igen. Man kan ikke se. Så i flest i landet, vi kan rappe vores værd til det hele andet til. Det kommer for jer, det er ikke særlig fedt. Så er jeg stadig på farten, og det er stadig med de andre, ikke må lege med ligesom Larsen. Nogle tænker, det kan til, andre tænker, fuck det, men pigerne fortæller, når jeg holder den. Justin! Baby booty, drenge nummer 1, ligesom Gucci. Det gjorde det umuligt, jeg blev bedre, og det hele klubben med forlukket tid. Så lad dem. Jeg er sexy, men ikke for mulig. De fleste clubs, jeg får så meget love. Og nogle gange tænker jeg så, kan vi stadig komme op i gear? Er det måske værd? Hvis jeg hører, at folket siger,